I 1920, den 5. juni, skete en officiel genforeningsdag mellem Danmark og Sønderjylland. I 1864, efter Danmarks nederlag til Preussen og Østrig, der måtte Danmark afstå både Lauenborg og Slesvig-Holsten, så de blev tysk. Det betød, at de mistede 2/5 af deres landområde og 1/3 befolkning. I 1920 var der en uenighed om, hvilket land der skulle have zonerne. Det endte med, at zone 1 kom til at tilhøre Danmark, da 75% stemte på det. Og zone 2 blev tysk, da 80% stemte på det. Zone 3 blev opgivet. Men i Flensborg, som var en del af zone 2, og den tilhørte Tyskland, var der alligevel nogle borgere, som syntes, at den skulle tilhøre Danmark. Og det var så det, der skabte påskekrisen. Men krisen blev dog hurtigt stoppet, og grænsen kom til at ligge, ligesom den gør i dag.